Jeg hedder Johnny, og jeg er formand for idrætsforeningen i Gundsølille. Tanken er rigtig god, for jeg synes netop, at vi skal tilbage til, at man kom fra, at man havde forsamlingshuse. Jeg synes indimellem, når jeg kigger på nogle af projekterne, at det hører måske til den ældre segment af befolkningen herude. Så jeg håbede på, at jeg kunne komme i dag for at sikre, at vi også fik lidt til den yngre del. Så derfor har et af mine forslag været, at vi skulle have en kunststofbane, hvor fodboldspillerne kunne løbe og spille fodbold på året rundt. Ikke så meget, fordi vi kun skulle tilgodese fodboldspillerne, men fordi at vi også kunne få mere tid i hallen til dem, der dyrker håndbold og badminton og bordtennis. Der er nogen, der har foreslået, at der kunne komme en badesø nede ved vores trekant hernede, hvor at man kunne få den renset op og få lavet den klar til, at man kunne bade der, og det synes jeg også er en genial idé.